Hej og velkommen til min kanal. I dag der skal vi altså se noget. Det skal vi. Det gør vi også hver dag. Jeg tænker, at vi starter med den her. Og så i morgen skal vi den her. Og i overmorgen skal vi den her. Og så håber jeg da på, at der formentlig lørdag, ikke også? På lørdag, når I ser denne her. Nej, det bliver ikke den her. Undskyld, det bliver den her. Det vil ja. Der håber jeg på, at der også kommer en video ud. Optager, ja, jeg optager. Jeg håber, der kommer en video ud af, hvad hedder det, inden fra København, for jeg skal ind i morgen til bakkeåbning inde i København. Så det skal jeg sørge for. Jeg pakker til det i dag. Har vi ikke et eller andet, jeg lige kan skrive med og på? Jeg har et seddel her. Vi starter med den her, imens jeg lige skriver. Velkommen til endnu et afsnit. Pauser. Velkommen til endnu et afsnit af unikke overnatninger. Og denne her gang er jeg rejst utrolig langt væk fra Danmark, netop for at opleve en unik overnatning i særklasse. Tobias og jeg, vi er taget til en af verdens smukkeste og reneste lande, nemlig Singapore. Det er nemlig meget få steder i verdenen, at de her former for overnatninger findes. Men her i Singapore... Ja, Singapore, ja. Hvad fanden er det, vi sidder og ser? Hvad i alverden er det her? Er mit kamera for lille? Forhåbentlig bliver det snart bedre. Forhåbentlig så bliver baggrunden bedre. I løbet af næste uge, så bliver der ryddet op og sådan. Men altså, sådan er det. Lad os komme videre. Findes der et utroligt unikt hotelværelse, som altså ligger under... Hold da. Det var godt, at jeg fik et makrel der. Og jeg har set flere store udenlandske YouTubers prøve det her. Så jeg tænker, det skal vi også prøve, Tobias. Og det har jeg virkelig glædet mig til, så vi skal overnatte der senere i dag. Men først så synes jeg, vi skal tage ud og prøve at se, hvilket land det er, vi er i. Ja, vi er jo i Singapore. Og det skulle være pænt lækkert. Og det er første gang, vi er her. Singapore er jo et af de lande med allermindst kriminalitet. Så bare rolig, Tobias. Jeg tror ikke, vi skal være bange for, at der er nogen, der kommer og stjæler de næsten ægte Calvin Klein underbukser. For den største. Ja, næsten ægte. Eller hvad med hans ur? Man kan også bare tage Mortens ring, ørering der. Eller den der taske kunne man også bare tage. Det far, vi har hernede, det er faktisk at komme til at ikke overholde nogle af alle de mange hundrede regler, de har. Der er mange regler, og det er meget vigtigt, at man lige sætter sig ind i de her regler her, fordi de holder øje med en. Der er overvågning overalt her i Singapore. Og i det hele taget går de bare op i at håndhæve de der regler. Ja, og der er hårde straffe. Helt klart. Så skal vi ikke lige gennemgå reglerne, så vi lige har styr på dem, så det ikke ender galt, Tobias? Du kan risikere en bøde, hvis du ikke skulle ud på toilettet. Du kan risikere at komme i fængsel, hvis du kommer til at gå på et åbent wifi, der ikke er kode på. Det er ulovligt at krydse en vej, hvis der er under 50 meter til et fodgængerfelt. Hvis man bliver opdaget nøgen, er der også risiko for fængselsstraf, og det gælder også i dit eget hjem. Det er også forbudt at ryge, spytte og smide affald på offentlige steder. Og man må heller ikke have tyggegummi på sig, da de mener, det sviner for meget. Der er fandme mange lov. Vi må ikke fodre duer, for de anses som skadedyr. Vi må heller ikke vise fødder, fordi de synes, de er mega klamme. Udover det må vi ikke larme for meget på gaden. Der er også risiko for fængselsstraf, hvis man synger på gaden. Det er ulovligt at gå mere end 2 sammen i offentligheden efter kl. 22, da de er bange for, at bander bliver skabt. Har du narkotika i blodet, er der også risiko for fængselsstraf. Og har du narkotika på dig, kan man risikere dødsstraf. Ja, du hørte Okay, dødsstraf. Ja, det er jo næsten ligesom i Danmark. rigtigt. Der er dødsstraf her, så det er meget vigtigt at tjekke, om ens medicin faktisk er lovligt her. Det er jo ikke meningen, at det her det skal virke som en skræmmekampagne for Singapore. Det er bare lige vigtigt, at man kender de her regler her, fordi ellers så ender det galt. Og jeg så dig spytte på gaden i går. Jeg fik spyttet på gaden i går. Stupid! Og det kunne have endt rigtig galt. Det kan også være, der tipper en bøde ind lige om lidt. Det ved jeg ikke. Det er $1000. Vi har styr på reglerne nu. Det er helt sikkert. Vi skal have din sjældne sete voksen side frem, fordi vi skal ud. Og så skal vi udforske Singapore. Er det fordi, der skal være Ja, jeg synes, tilbage til, vi er lidt teenager-agtige over. en voksen med, eller hvad? Det er dejligt vejr. Der er 30 grader, og der er rent overalt. Det er faktisk noget, jeg lægger rigtig meget mærke til. Der ligger ikke et eneste lille stykke skrald nogen steder. Og det gør der oprigtigt, ikke? Vi skal ud og se nogle attraktioner. Og en af de største attraktioner her i Singapore, det er noget, der hedder Garden of the Bay. Det er sådan en stor have med blomster og vandfald. Jeg tror, hvis de har verdens største indendørs vandfald, en af dem i hvert fald. Og igen, prøv at se, hvor clean her er. Jeg gider ikke at snakke om rengøring, men jeg føler, jeg er sammen med min mor. Der går et par timer, før Det er du også næsten. Det kunne være din mor. vi kan tjekke ind på vores hotel, så det giver god mening at bruge timerne på at opleve så meget som muligt af Der er det der spændende fly der jo.
Singapore. Kan du se den der mega seje bygning deroppe? Den der 3 skyskraber med en båd på toppen. Ja, Ja. det er faktisk et meget, meget populært hotel. Hvis der var ledige værelser, så havde jeg booket der, men jeg føler ikke, der er ledige værelser før næste år. Skal din mor ikke have sådan et billede af den? Af hvad? Af bygningen? Sådan her. Lad være med at snakke til mig, når jeg tager billeder af et hus. Bliver det et godt billede? Wow. Det bliver din mor glad for. Det tror jeg også. Jeg er ikke færdig. Jeg kan se herfra, at det er træer, der står på den. Der er en lille skov deroppe på. Seriøst? Ja. Mener du det? Prøv at se, jeg har lige zoomet ind på det her billede. Det er træer, der står der. Men nu skal vi altså noget meget, meget mere spændende, fordi nu Shit, der er træer, og han har Gucci-briller på. skal vi ind i en Det er helt blomsterpark. wacky. Det lyder vildt fedt, den måde, du sagde det på. Og nu skal vi ind og dufte til nogle eksotiske roser. Og som de turister og instagirls vi nu er det selvfølgelig også super vigtigt at få taget nogle gode billeder til Grammen. Ej, og til dit Instagram-billede, man kan tage, hvis nu at man havde sådan et godt kamera, ikke? Hov, Og jeg så filmede ikke lige, venlig. Hvad siger du, ikke? Prøv lige at forestille dig et godt Nej, prøv Instagram. lige at sige det igen nu. Prøv lige at forestille dig et godt Nej, nu. Det er fordi, jeg snakker i munden på dig jo, så kan jeg kan ikke bare starte sætningen der. Hvorfor snakker du også i munden på mig? Kom nu bare. Prøv lige at forestille dig et Instagram-billede, man kunne tage. Hvad siger du? Jeg gider ikke snakke mere med dig nu. Jamen, du vil gerne sige noget vigtigt. Du må godt sige det. Jeg må ikke råbe på gaden. Du fik mig lige til at råbe på gaden. Okay, vi flygter lige væk fra crime scene her, inden vi ryger i fængsel. Nej. Hvad fanden er det, en skov eller et eller andet der? Prøv lige at se de der bygninger ude i horisonten. Det er virkelig, virkelig flot. Er det ikke flot? Nej, det er ikke Så flot. prøv at kigge til venstre. Så ser du en meget flot mand. Ja. Det var som, der var noget, der kildede min gagrefleks, da jeg kiggede til venstre. Okay. Hvis du lige tager et billede af mig her, uden at få det der Og når han er stivert på gennem noget med. Hvorfor skal du stå sådan der? Det ved jeg ikke. Hvordan står man sådan normalt? Prøv at vende dig ryggen til, så tror jeg, det er bedre. Skal jeg vende med ryggen Ja. til sådan her? Det er meget, meget bedre, Så det kan man her. se min store numse. Nu bare lige sørg for, at jeg ser cute ud. Morten, vi har et stort problem i det sammenhæng. Det skal jo ligesom ligne, at jeg ikke ved, at du tager et billede. Nå, er det sådan, man gør? Nu snakker jeg lige med min fantasiven. Efter vores hårde og vellykkede fotoshoot i 30 grader var overstået, måtte vi lige tage en kort pause fra sightseeing. Vi har lige sat os ind for at få noget at drikke, fordi Det ligner en Coca-Cola på steroider. at vi er så klamme. Du sveder. Jeg sveder så meget. Prøv lige at se min pande. Jeg Meget svedt. føler mig så ulækker. Puha. Altså, jeg ved, du er jo vant til det, men det er jeg jo virkelig ikke. Nej, jeg er stadig lidt sløj, mand. Så sådan helt seriøst, det løber Hallo, faktisk ned ad brystet på mig. Hørte du ikke min joke? Men jeg tror, jeg er så vant til, at du lukker så meget lort ud. Vi mener det jo ikke, når vi laver jokes med hinanden. Det er Vi bare... hader oprigtigt kun hinanden. Mit sved skal altså lige tørre ryggen, før vi går videre. Ja. Tror du, de har et toilet her? Nej, Morten. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, de skider i håndvasken i Singapore. Vi er nu klar til at udforske endnu mere af Singapore, og vores allerførste seværdighed er Gardens by the Bay, som altså ligger nummer 1 over ting, man skal se i Singapore. Nu skal vi lige vise vores billetter. Jeg har jo fundet den sygt billigt på internettet til 100 kroner, så jeg ved ikke, om den sådan er ægte. He don't allow you to enter. Okay, han var mega nøgen ham, da han sagde til Tobias, at han ikke måtte komme ind. Men jeg ved ikke, om han drillede, eller bare var flyv mig at komme med alligevel. Nej, han jokede sgu da. Stupid! Nej. Det ved jeg ikke, om han gjorde. Wow. Wow. What? Så der er 2 bygninger. Den ene, den hedder Det var fandme flot. Flower Dome, det er den, vi er inde i nu. Og så er der en, der hedder Cloud Forest. Og jeg tror, det er Cloud Forest, hvor der er vandfald. Og det var selvfølgelig den, jeg var mest spændt på. Så vi er gået ind i den forkerte bygning, Tobias. Og her har vi en meksikansk palme. Fordi det har man aldrig set før. Selvom Nej, det har man ikke. Tobias og jeg ikke er overdrevet begejstret for blomster og planter, Jeg gider ikke at se på grantræer. kan man jo ikke komme udenom, at det her det er utrolig flot. Jeg føler mig meget feminin lige. Hvad er det? Lad os lige tage det billede der. Ja, det ser godt ud. Lad os komme videre. Han ligner virkelig en, der skal til at få en orgasme eller et eller andet. Lige nu, synes jeg, Morten. Det kan du slet ikke bare sige. Du kan ikke sætte folk i kasser på den der måde. Men det er jo rigtigt. Bare fordi det kun er folk med kasser, der kan lide det. Ej. Helt seriøst, Mikke Øgendal, du ringer bare. Jeg mener det. Jeg skal nok skrive dit næste show. Nu hopper vi altså over i det, der hedder Det lyder lækkert. Morten Mønster, Mikke Øgendal sammen. Cloud Forest. Og jeg aner ikke, om vores billet virker der til. Your ticket is
only for flower dome. Oh, okay, sorry. Okay. Seriøst? Nej. Skal vi så slet ikke komme derind, eller Vi hvad? kan ikke komme Super. ind. Nej, det mener du ikke, du har gjort. Jeg har kun købt billet til det der blomstersted der. Du har lige sagt det der, at du har købt billet til det der tidligere. Jamen det troede jeg sgu da også. Cloud Forest var selvfølgelig det, jeg var mest spændt på at se, og nok også fordi det er det mest ikoniske sted i Singapore. Men fordi at jeg er nærig, må I lige nøjes med en smuk illusion af, hvordan det kunne have set ud, hvis jeg faktisk havde købt den rigtige billet. Wow, hvor flot. Prøv lige at se, hvor glade mig og Tobias er. Wow, det er nok den bedste oplevelse, vi nogensinde har haft. Men forhåbentlig har jeg købt den rigtige billet Pokémon. til den næste seværdighed, vi skal prøve. Vi er nu ankommet til det her svævebanested her, og hvis mine koordinater de lige taler sandt ind i hovedet, så skulle svævebanen gerne køre ned til det område, hvor vores hotel ligger. Jeg er selvfølgelig ikke sikker på det. Det ser spændende ud. Ja? Ej, jeg er lidt nervøs. Vi svæver bare højt over jorden. Ej, du mener ikke, du er nervøs for det der? I bought it on Get Your Guide. Men selvfølgelig virker min billet heller ikke her. Han gider ikke lukke os ind. Han gider ikke godkende det her. Helt seriøst, jeg har købt billetter til det her. Ja. Han skal ikke sige, at vi ikke har billet. Nu går vi ind og klager, Tobias. Ellers så ringer vi til Get Your Guide, eller hvad fanden er det hedder. Ja, nej, nu går jeg ind og viser min voksen mandig side. Jeg har lige snakket med en rigtig sød dame, som har sørget for, at jeg klikkede ind på den rigtige mail. Stupid. Tænk engang, det lykkedes mig at købe en billet, der virker. Wow, og der er Pokémon-tema derinde i nummer 54. Og så endda til det rigtige sted. Det er fremskridt. Du kan stikke! Ej, Morten! Ej, wow. Ej, mener du, at du er så bange? Nej, men du skulle se lige, da den kørte ud over kanten, mand, derfra. Jeg forstår ikke konceptet med, at der er Pokémon herinde. Hvad er meningen med alt det her? Og så blev vi bare kørt direkte ned i hotelområdet. Ja, der tager jeg så fejl endnu en gang. Vi er faktisk slet ikke i nærheden af vores hotel, finder jeg så ud af. Vi er lige kommet af den her svævebane Morten, du tjekker ikke op på tingene. her, og jeg troede jo, at svævebanen vil føre nærmest lige hen til hoteldøren, ikke? Men der har min stedsand sgu ikke lige været der, fordi at, Det har du ikke fortalt mig. Det har du. vi skal gå 27 minutter. Mener du det? Men det er jo faktisk bare positivt, for det betyder, at vi får tid til at se endnu mere smukke Singapore på vores mega lange gåtur. Dog ødelægger det lidt vores humør, at vi finder ud af, at svævebanen faktisk er længere, end vi troede. Nå, men jeg tror faktisk, at vi kom til at stige af svævebanen for tidligt. Altså, det der hus, det er faktisk det, vi stoppede i. Det er deroppe, vi stoppede. Ja. Og så er vi gået ned, og så er vi gået hele vejen her. Men kan du ikke se, at svævebanen den faktisk fortsætter? Den fortsætter over til den der ø, som vi skal over på. Vi kunne have blevet ind i den. Vi gik bare ud, så du havde faktisk researchet rigtigt. Ja, vi var bare så dumme at gå Nå, det tror jeg ikke, Morten havde. for tidligt ud af den. Og den her havde været så flot ud over vandet. Ej, vi er seriøst de Du har betalt dummeste 300 kroner for den, Ja. så bare gå ud efter 3 minutter. Efter 30 minutters gåtur ankommer vi endelig til hotellet. Dog har vi lidt svært ved at finde indgangen, og af en eller anden årsag ligger hotellet godt gemt væk. Hvor tror du, vi skal hen? Er det nu, vi finder ud af, at det slet ikke er her alligevel? Ja, det tror jeg. Nej, det mener du ikke, vel? Det ved jeg det ikke. Er det ikke her? Hvor er det hotel henne? Jeg forstår det ikke. Må jeg lige se den GPS igen? Prøv at se, vi er der, ikke Ja. også? Og hotellet er der. Og fordi at Tobias og jeg som altid er meget hjælpeløse og ikke kan finde ud af noget som helst, må jeg spørge nogle andre om hjælp. Ja. We are searching for the resort worlds and tours. Manden fortæller os nu, at vi bare skal sætte os ned og vente, og så vil der komme en fra hotellet og hente os, da hotellet ligger inde i et lukket område, man ikke bare lige kan komme til. Okay, you have to take a seat. Okay, han har sagt, at vi skal sidde her og vente. Det er godt, vi Det er da meget smart. spurgte ham, da vi ville sgu da aldrig nogensinde vide, at vi skulle sidde her. Noget tyder på, at det er et meget fornemt hotel, vi skal bo på, og vi kan godt mærke, at vores behandling... Jeg tænker mere på den der Ferrari der. Noget tyder på, at det er et meget fornemt hotel, Prøv at vi se skal den der. bo på. Det er sgu da meget lækker Ferrari. Og vi kan godt mærke, at vores behandling er i topklasse. Så bliver vi lige transporteret op på hotellet her, i sådan en lille golfvogn her. Okay, han taler i telefon og har både ret og walkie-talkie og hvad fanden er det. Hvad er det for et hotel, jeg har booket? Det er sygt random. Det virker meget eksklusivt på en eller anden måde. Meget Ja, ikke? anderledes. Det ser sindssygt ud, det her. Vi får tjekket ind i lobbyen, får en velkomstdrink, og så bliver vi ellers kørt ned til vores unikke undervandsværelse. Lige meget hvad, så kan vi blive kørt rundt over det hele. Vi skal bare sige det til dem, så kommer de og henter os. Det er ham, der står for alt kørsel for os. Så vi har sådan vores egen chauffør. Ja, grunden til, at vi har den her service, er, fordi det er det dyreste hotelværelse. Nej, Ja. mener du det? Ja.
Jeg tror, det var Morten, der vidste noget om det hotelværelse, han har købt. Okay, nu bliver vi sådan kørt ned i sådan en kælder her. Nej, de bliver ikke kørt ned. De bliver fragtet hen til P-kælder. Kan vi lige snakke om, hvor random det er, at vi er nede i en parkeringskælder? Altså, er vores værelse hernede, eller hvad? Er det ikke lidt mærkeligt? Det er altså noget anderledes det her, end hvad vi er vant til. For normalt ligger et hotels dyreste værelse altså ikke nede i en parkeringskælder. Men det gør det her jo så af gode grunde. Oh my god! So exciting! Det er sgu egentlig spændende nok at se, hvordan det ser ud. Oh my god. Wow. No way. Se lige alle de fisk der. That is pretty cool. Is the bathtub underneath here? Yeah, of course. What? What? I didn't know that. What? Er der et toilet under her? Nej, et badekar. For all the clothes we didn't bring. Yeah. We have 2 t-shirt with us. Værelset her er simpelthen i flere etager. Og så ved man, det er dyrt. Hvor stort er det her lige? Hvor højt op skal vi lige Du op? sover heroppe, jeg gider altså ikke. Okay. Værelset her byder på en stor stue, 2 badeværelser, en spa, et soveværelse, som altså ligger under vandet med direkte udsigt ud til en masse fisk. Yeah, here we have a mini pool. That's pretty nice. Oh, pretty nice. Er det en jacuzzi? Ja, se. I'm gonna sit here all night. Altså, vi er jo kun 2 mand. Det ser altså pisse lækkert ud. Jeg ville ønske, at jeg kunne leve ligesom Morten. Here still have the mini bar. It's free for you. Ja, det er løgn, den er sgu ikke. Hvad var det, han sagde med lyset? Var det noget med, at om morgenen, der kunne Det folk... er et one-way mirror. Ja. Det vil sige, når der er lys tændt her, kan man godt se os derude. Men der er noget at gøre med, at det der lys, det ikke kan slukkes. Men hvem er det, der kan se os, siger du? Det er dem der. Kan du ikke se det? Jeg tror, det er bare det folk, der er rundt, der måske er der vinduer. Okay, så vi kan faktisk blive sådan helt... Wow! Shit! Et krabat, der bare lige fløj der. Nu kan det grimt, det ligner sådan lidt dig. Skål, Tobias! Skål! Det er jo fuldstændig vanvittigt, det her værelse. Jeg glæder mig til at ligge i et badekar her alene, hvor En lang hale, den har, mand. Scheisse, den er lang. du bare går ovenpå og ser film. Ja, det kommer Så ikke til ligger at jeg ske. bare her. Mange af dem minder mig om dig, fordi de er så mega grimme. Hvorfor er du sådan lige nu? Prøv at se den der. Det er bare vildt det der med, at vi sidder under vandet lige nu. Jeg tror faktisk, det her det er det vildeste værelse, jeg nogensinde har været på. Prøv at se, mand. Altså, Ja, det tror jeg også, det er, Morten. Okay, det er det. der er ikke nogen bedre udsigt end det der. Der er jo noget, Det man er bare det mest unikke, vi har prøvet. Man kan bare sidde og kigge på udsigten hele tiden. Den mest unikke overnatning, jeg har været med på. Og en ål. Det er ikke en ål. Det er sgu ikke noget. Det er blevet aftensmadtid, og fordi vi ikke gider ud af det her værelse her, så vælger vi at bestille mad til værelset. Og vi har lige kigget roomservice-menuen igennem, og der er ikke så meget af maden, vi kan lide. Jo, vi kan godt lide det, men vi synes, den der lyder bedst er børnemenuen. Vi har lyst til spaghetti bolognese. Det er med kylling. Hi, sir. Good evening. Hello, I'm calling from room 905 and want 905. yes, and want to order some Ocean food. Suite? What? All right. What would you like to order, please, sir? 2 chicken bolognese pasta. Okay. So 2 chicken bolognese pasta to Ocean Suite room 905. Wait, 2 seconds. Man kan få burger. Har du set det? Cancel that and can we get 2 burgers instead? All right, will do. Thank you. Thank you. Imens jeg snakker i telefon, så finder jeg ud af, at der er sådan en mega lækker burger med Wagyu-bøf. Hvad er det? Det lyder lækkert. Og ved du selv, hvad det er? Det er det der mega lækre bøf. Nå, men er det ikke Det det? er derfor, jeg tog bolognese. Det koster sådan 4 kroner eller sådan. Nå, men vi begge skal have burger nu. Vil du ikke have burger? Imens vi lige venter på vores lækre burger, så Så er der Heineken i baggrunden. De skal have øl, hva'? skal I lige se noget af det her, Tobias han har købt. Fordi Tobias han har købt en masse Ej, hvor er de små, de der Mr. Beast chokolade. lækre snacks, som vi aldrig nogensinde har smagt før. Ja. Blandt andet Mr. Beast chokolade. Ja, og nu gik vi bare lige forbi det, og så tænkte vi, så lad os bare købe det, ikke? Og så har vi også fået en gave fra hotellet. Et eller andet cookies, halløj. Er det ham fra Pokémon? Oh my god. Vi bliver jagtet Ej, det tror jeg ikke, det er. af Pokémon. Og det sjoveste, som jeg synes, vi skal starte med, det skulle være det her. Det er sådan noget gelé-agtigt. Lugter, kan man spise det, eller er det sæbe til toilettet? Hvad er det her? Den er sådan helt... Hvorfor det smager det godt? Ja, hvorfor smager det godt? Man vil gerne have det ikke smager godt. Er det ikke rigtigt? Jeg var klar på, at det var nasty. Så vi har 4 varianter med Mr. Beast chokolade. Skal vi bare lige De har bare købt de billige. tage sådan en enkelt bid? Ja, bare det. Jeg gør bare sådan her. Nej, skal det bide sammen?
Det er altså god chokolade. Den er god. Okay, sindssygt. Crunch. Skal vi smage på den? Det er lige mig sådan noget. Så har vi sådan honningpose chips her. Jeg kan godt vende mig til den her baggrund her. Ja, det har du ikke råd til at vente til. Dem kunne jeg kværne. Mener du det? Ja. Det smager som om vi sidder og spiser morgenmad uden mælk. Det har jeg sgu da gjort tit med de her guldkorn. Bare sidde og kørt det. Den sidste ting, vi skal smage, det er noget, vi har fået fra hotellet. Er det bare tekager? Nu op med at være så negativ. Det er jo seriøst bare mega kedeligt. Ja, kedelig kiks. De ser ikke engang særlig gode ud. Det er ret. Lidt tør. man har lyst til at bælge en soda bagefter. Så gør du det, Morten. Det er sådan nuttet, de der rocker. Okay. Ja. Alright, thank you. Wonderful. Thank you. Have a good evening. 600 kroner for 2 burger. Det er nederen, der er så mange trapper. Det er da godt, at Morten har så mange penge. Det er sådan lidt hårdt. Det er hårdt at leve. Altså meningen, man hælder det her sovs ud over. Nu gør vi lige sådan her. Okay, bare spil smart. Nå. Dyreste burger, vi nogensinde kommer til at få. Ja. Ja, den er jo meget middelmodig. Er det ikke rigtigt? En chicken salsa er jo også god. Jeg tror, Er den på det niveau, fedt, så er det ikke så godt. havde jeg givet 40 kroner for den her burger, så havde jeg sådan været tilfreds. Ja, på trods af, at jeg er kommet til at bestille en mega dyr burger med verdens dyreste bøf i, nemlig det japanske Wagyu-kød, er Tobias og jeg ikke tilfredse. Det er jo lækkert nok kød. Problemet er bare alle de andre ingredienser, de ligesom er lavet med, Ja, det er lidt mere billige ingredienser. er totalt dårlige. Jamen det er det der med, at man putter et så lækkert stykke kød ind blandt noget, der ikke er sådan mega lækkert. De tager noget dyrt, og så ødelægger de det med de andre ingredienser. Og så 300 kroner for en burger, det skal man ikke give. Imens vi har spist, Tobias, så er vores badekar blevet lavet. Det er sygt. Er det ikke lækkert? Så, nu må du gerne lade være med at tage mere af end det. Se, den der rokke, den kigger på din numse og tænker, Det er faktisk lidt mærkeligt, at man sådan skal bade, imens der bare er fisk, der stiger på en. Nå, hvad skal vi proppe i vandet, Morten? Alt må det lækkert. Det er bare lidt shampoo til dig. Jeg har aldrig badet med fisk før på den her måde. Du har da badet med din reje flere gange. Lad være med den der reje, jo. Alt i alt vil jeg give den her oplevelse 9 ud af 10. Jeg tror, det er den mest unikke form for overnatning, jeg længe har Jeg er sikker på, at når kameraet er slukket, så er de begge to dernede nøgen og gnider sig op af hinanden. prøvet, og jeg kan også varmt anbefale at prøve det. Den eneste grund til, at jeg ikke giver det 10 ud af 10, er fordi, at prisen for værelset var lige en anelse for dyr, hvis du spørger mig. Det ved jeg ikke. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg synes, det er ikke en meget fin pris. Jeg vil mere mene, at prisen skulle have været omkring 4.000 kroner, men jeg er stadig blevet den unikke oplevelse rigere. Det kan man ikke tage fra det. Det er genialt med de mikrofoner, der bare sidder i halskæderne. Ja, det er en meget innovativ ting, Tobias. Det er dejligt i numsen, det her. Eller vent til det. Det tager du ikke med. Sikke en dejlig dag, det har været, Tobias. Ja. Og sikke en god måde at slutte den her dag af på. Også i et dejligt spabad. Singapore kan faktisk et eller andet. Jeg synes, det har været fedt. Og jeg synes ikke, vi har været bange for reglerne, selvom vi var lidt bange for dem i starten. Men altså, når man er lige inde i reglerne, så synes jeg egentlig bare, at det hele kører på automatik. Så ved de, okay, vi skal ikke spytte ud over alt, Tobias. Jeg spyttede én gang ved Du spyttede én gang, og det var mega ulækkert. Men tusind tak, fordi I så med i endnu et afsnit af Unikke Overnat. Ja, tak for I gad at se med. Husk at like og subscribe. Og vi ses i morgen.